Jeg hedder Ane Talbot, og jeg er barnebarn af Johannes Larsen. Jeg blev født her i huset, og jeg voksede op her. Svanemøllen lå også på min farfars grund, og den er bygget i 1850'erne. Og den fungerede i omtrent 100 år. Da jeg var barn, kom bønderne op med deres korn og fik malet her, så kom de tilbage på dage efter og fik deres mel. Og i begyndelsen boede mølleren i det lille hus, vi ser lige efter møllen. Og der boede mølleren og hans familie og en møllersvend. Og der skulle altid være vagt ved en mølle, for hvis det blev stormvejr, så kunne møllen køre så hurtigt rundt, at der gik ild i den. Så derfor skulle der altid være en møllersvend også. Og så var der også en gris inde i det hus. Og det blev lidt trangt, så det store møllehus, vi ser til højre, det blev bygget i 1905. Og det er jo nu museets gæstehus, og der bor jeg, når jeg er her om sommeren. Og til højre for gæstehuset ser vi sidebygningen, som blev brugt som gæsteværelser og pigeværelser. Og derefter kommer selve huset, hvor vi boede. Min farfar havde 2 onkler, som var malere, og de opmuntrede ham til at blive maler. Den ene var hans mors bror. Han hed Johan Peter Blæs, og han har malet de 2 billeder, vi ser her, af hans forældre, altså Johannes Larsens bedsteforældre. Og billederne nedenunder er købmandens forældre. Han var bøger i Hjallese, og morens forældre var hattemager her i byen. Og han har malet Johannes Larsen som 3-årig oppe der over trappen, og han står med et gravent stenæble i hånden. Og han har malet sig selv, det er manden med stråhatten. Billedet på trappeafsatsen, det er min farmor og min far, da han var cirka et halvt år. Og det er malet oppe i Småland på skovgården Boksult, som min oldefar ejede. Han havde 3 skovgårde faktisk oppe i Sverige. Og i 1899 boede mine bedsteforældre og min far der sammen med Syberg-familien. Fritz Syberg var gift med en søster til Peter Hansen, Anna. Og de havde på det tidspunkt 3 børn. Så de 2 familier boede sammen på gården og en vinter. Og man kom der til med hestevogn, og der var hverken elektricitet eller indlagt vand. Og de havde 4 små børn, de 3 i blæer, så det var ikke nemt for dem, og livet var ikke ret nemt. Men alle 4 forældre malede meget på det tidspunkt. Den anden onkel var gift ind i familien. Han hed Eckhart og var gift med en søster til min farmor. Og han var marinemaler. Han boede også en tid på en af gårdene oppe i Sverige og har malet meget der. Og her har vi portrættet af købmanden og hans kone Wilhelmine. Og det er malet af en søster til Johannes Larsen, Christine, da hun var Christine Larsen. Hun blev gift med Sigurd Svane, som kom her i huset. Han var malerven og gik også på Sartmanns skole. Og de blev så gift i 1910 og fik en søn, Lars, som også blev maler. Men det gik ikke så godt i det ægteskab, for de ville begge male. Og Sigurd syntes ikke, at Christine skulle male. Det var ham, der var maleren. Så de blev skilt igen i 1920. Og han blev så senere gift igen og fik 3 andre børn. Og nedenunder hænger et billede af Marie, en søster til Johannes Larsen. Og der kan man se en stor forskel på hendes malemåde. Hun levede længe og blev meget lysere og mere impressionistisk. Og ved siden af hænger et portræt, som Syberg har lavet af Christine. Christine lærte at male hos Syberg, for kvinder kunne ikke gå på akademiet, og
Zahrtmann ville ikke undervise kvinder, så det gjorde Syberg. Han underviste både min farmor og Christine. Her over døren har vi et portræt af Putte Maggi. Og hun var altså datter af en af min farmors søstre. Hun var cirka 4 år på det tidspunkt. Hun var halv amerikaner, men hun boede meget her i huset, da hun var ung. Putte Maggi, Elisabeth hed hun egentlig, stod model mange gange for min farfar. Og hun er også modellen på det store billede Morgensol, som man kan se i Odense Rådhus i festsalen der. Der er et stort billede, som hedder Morgensol. Det er altså fresko faktisk i Odense Rådhus. Og det var hende, og hun stod model mange gange for min farfar. Hun blev også maler selv, og boede i Amerika i den sidste tid, og blev 102 år. Altså ja, min far og hele familien legede mig. De spillede tennis, de spillede bridge, de løb på skøjter, og de sejlede, og de kørte på motorcykel. Og det var som om livet var bare en leg. En dag ved et selskab efter middagen, så tog min farfar odderen, hentede odderen Jokum, ind ud fra dammen, og den var jo fuldstændig våd, men den kravlede ind under gulvtæppet. Og Kaj Nielsen specielt var meget bange for den og sad imellem 2 damer og trak benene op under sig i sofaen. Ja, ved højtiderne var der jo ild her i kaminen, og så var der en sofa her, så man kunne sidde og drikke sin kaffe og se på ilden. Så det, når der var gæster og jul og Mortens aften, skete det. Og på kamingesimsen er der små lysestager, som Christine lavede, Christine Svane, og de små figurer er også Christine Svane. Og den store byste, det er min farmors onkel, Ludvig Brandstrup, der har lavet den. Men det er ikke nogen bestemt person. Det er jo min tante Marie, tante Rie, som vi kaldte hende. Alle havde kælenavne her i huset, og faktisk i Kerteminde har man kælenavne. Og det er Christine, malet af Syberg, da hun var ung. Og det er min farmor, malet af min farfar, da han var 19 år. Og købmanden, kort før han døde. Og det er min farmors mor, og Blæs, Johan Peter Blæs og hans mor. Og det er Christine Svane, da hun var en lille pige. Det er min farfars 2 brødre først til venstre, Agraren og Geo. Og så er der postbud Andresen, og så er der Gardner Petersen. Og de sidder i købmandsgården og rafler om, hvem der skal give den næste omgang. Ja, den lille sofa og den lille stol har vi fået fra Amerika. Og det var min tante Putte, kaldte vi hende, Elisabeth Maggi, som gav os dem, da vi var børn. Min far lavede dukkehuset til mig, og alle har sådan lavet noget til dukkehuset. Skålen, det er Christine, som lavede keramik, og så er det jo, den er jo rød, som vi har vores spisestue her. Og kaminen er jo ligesom en model af den, vi har nede i trappestuen. Og inde i stuen har min far lavet af gips en kakkelovn, en svensk kakkelovn, som vi har der. Og så kan man jo lukke huset helt, og så er der sådan en fin mekanisme, så man, når man har lukket huset, så kan man ringe på døren. Nu er det jo meget slidt, men det plejede at være sådan, når man ringede, så hørte man klokken, og så kom der lys i vinduet, og så hørte man pigen
løbe ned ad trappen og åbne døren. Min far lavede haven til min søster, og han byggede et hus, som er model af vores vinhus ude i haven, hvor vi kaldte lysthuset, med en kugle på toppen. Det er en pingpongbold der, som han har forsølvet. Og så er der huller, som man kan lave træer og buske, ligesom man har lyst. Og det har vi jo også leget meget med. Og så var der min farfar lavede svanen, og så var der sådan en evighedsblomst her, som var åkande. Sådan. Og vi har jo en mølle her uden for vinduet, og den malede korn til op i 50'erne. Nu opererer den jo ikke mere, men den er restaureret, og man kan gå ind i den. Og fordi vi jo altid havde en mølle, så fik min bror en mølle, da jeg fik dukkehuset, og min søster fik haven. Så lavede min far en lille mølle, som stod ude i haven. Og den kunne trække sække op og ned, og den havde sejl til vingerne. Men den er jo gået til, fordi den var udendørs. Den tegning har min farfar lavet, da jeg var cirka en måneds tid efter, jeg blev født. Og nedenunder kan vi se min far, som sidder i en lille rød kjole på en kasse, som min farfar også har lavet. Og min farmor med min far. Og herhen har vi et oliebillede, min far har lavet, af netop det motiv, vi ser her, af det gamle møllehus. Her i badeværelset var der en lyskasse, kaldte vi den. Og kan huske som barn, jeg har siddet i den, og man kunne åbne den, og så sad man på en stol, som havde sådan den kunne skrues op og ned, så vi passede sådan, vi fik hovedet ud af et hul op i toppen. Og så sad man der med en masse pærer, glødepærer, der blev tændt på alle 4 sider, så det blev meget, meget varmt. Det var en slags sauna. Og det fik min farmor arrangeret i sit badeværelse. Det var et af Kertemins første badeværelser. Og hun ville også have et toilet med låg på. Og blikkenslageren sagde, at det er der ingen, der har. Den eneste, der har sådan et toilet med låg på, det er greven på Lundsgård, og han bruger det aldrig. Men hun fik sit låg på sit toilet. Og vaskene er det marmor. Så det var et fornemt badeværelse dengang. Der blev læst meget her i huset, og min farfar læste op for os. Han læste om Münchhausen, og han læste H.C. Andersens eventyr og de islandske sagaer. Og her har vi en akvarel, som Christine, tante Ule, vi kaldte hende, hun har lavet af min fars bryggeri. Det var jo en dejlig legeplads for os. Jeg husker tydeligt den specielle lugt, der var i gærerummet, og når der blev brygget, og i maltrummet osv. Men det er jo revet nede nu. Det lå bag ved haven, lige bagved, så man kunne gå op igennem haven til det. Ja, og her er min farfars soveværelse. Over sengene hænger der Sybergs illustrationer til H.C. Andersens Historien om en moder. En meget trist historie, men de har altid hængt sådan over sengene. Og min farfar sov i den seng, og han havde næsten altid åben dør ud til haven. Så kunne han høre uglerne tude i haven, og damperne tude ude på bugten, og han kunne høre, hvad for fugle, der fløj over om natten. Og udenfor, på begge sider af altanen, er der stærekasser på muren. Så når de begyndte at fodre deres unger tidligt om morgenen, så blev han jo vækket op, og det passede ham udmærket. Han stod altid tidligt op
og gik uden for hoveddøren og så på møllen, for at se, hvordan svanen stod, hvordan vindretningen var, og så aflæste han temperaturen udenfor, og så gik han ind i dagligstuen og bankede på barometeret for at se barometerstanden, og alt det skrev han op i en lille lommebog, som han altid gik med i jakkeinderlommen. Så op ad dagen blev den ført ajour. Han skrev for eksempel, det gråner hen ad middag, og jeg har hørt gæresmutten. Til gymnastik, men jeg har jo egentlig ikke set min farfar gøre gymnastik i dem. Men det gjorde vi jo, da vi var børn. Men han cyklede meget, han gik meget, og han svømmede, og han gik i vand til han var oppe i 90'erne. Akvarellen, vi ser her, den lavede han, da han var 90, og han var forkølet og lå i sengen. Men så satte han sig op og lavede den akvarel af altandøren. Ja, man kunne ikke have haft en bedre bedstefar, eller farfar, som vi kaldte ham. Han var meget gavmild, og han vidste alting, synes vi. Og man kunne altid spørge ham og forstyrre ham, og han var meget tålmodig. For eksempel, jeg havde fået UG i botanik, tror jeg. Og så sagde han, tag den bog ned der og sæt dit ex libris i. Så fik jeg så den første danske flora, der var trykt på dansk. Altså, den var fra 1600 noget. Og der var engang, min far havde sat en grammofonplade på en grammofon oppe bag i haven. Og han havde en grammofonplade fra England med nattergale på. Og nu har der aldrig været nattergale her i haven. Men han løb ned til min farfar og sagde, kom ud, der er nattergale i haven. Og min farfar gik ud og lyttede til den og sagde, den nattergale, den kommer fra Sydengland. Christine lavede keramik i 40'erne, og hun brændte selv sin keramik, og hun havde sådan et drejebord. Og det var ret moderne udseende, som tepotten der og fiskefadet derhenne. Se, det er dekoreret indeni også. Det billede, det er af Boxhult, fra Boxhult Ladegård. Og det næste billede, det er malet af en onkel til min farfar, Christian Eckhardt, som boede på Store Høljerud, altså en af min farfars gårde. Og han malede meget deroppe i Sverige. Og nu har jeg en fætter, som bor der, og en anden fætter, som bor på Boxhult. Ja, den er der i sød. Den er min farfars stok. Hans stok forestiller en odder, og den har han vist selv lavet. Og han brugte den altid i min barndom. Da min farfar og min farmor begyndte at komme sammen, var hendes forældre ikke særlig glade ved den forbindelse med den fattige maler fra Kerteminde. Så da de blev gift, fik min farmor en sparegris i bryllupsgave af sin far, for nu skulle hun jo rigtig spare. Vi kan se på den gamle akvarel fra 1905, at grisen sad oven på uret, og den havde så snuden ud mod midten af rummet. Men efter min farfar døde, kom uret op på Boxhult til min onkel, og så brændte Boxhult. Og man bar uret ud og glemte, at grisen stod ovenpå, så den faldt ned i ilden, og bagefter fandt min onkel de fleste af skårene, men ikke alle, så nu har den hul i siden, så derfor står den med siden til. Og grisen har altid fået en krans af skårmærker om halsen hvert forår. Min farfar sad meget i denne her stol, og han røg altid. Han røg mest pibe. Alle røg faktisk her i familien. Alle vegne, undtagen i spisestuen, der må man ikke ryge. Men loftet her blev mørkebrunt, og det synes han var hyggeligt. En morgen kan jeg huske, at han kom op og sagde, at han havde haft mareridt om natten.
Han havde drømt, at loftet var blevet vittet. Så det blev ikke vittet før efter hans død. Han døde i 61. Min mor blev boende til hun døde i 84, og min far faktisk var død i 53. Og efter min mors død i 84 overgik hus og have og mølle og det hele til Kerteminde Museum, og de åbnede i 86. Kakkelovnen, der blev fyret i den 2 gange om dagen, om morgenen og så igen klokken 5. Så var den altid dejlig varm og læne sig op af. Og på kolde vinternætter kan jeg huske, at vi fik varmt uldtæpper rundt om kakkelovnen. Og når vi så skulle i seng, så fik vi et varmt uldtæppe med os op i seng, for der var jo ikke altid varme i vores soveværelser. Ja, altså det begynder jo med, at Ludvig Brandstrup inviterede min farmor til Italien, da hun var ung. Så der boede hun et halvt års tid sammen med Ludvig Brandstrup og hans kone, som var Hirschsprung. Og der malede hun dernede. Da hun så skulle gifte, så ville hun gerne til Italien på bryllupsrejse. Og det var de også, at komme hjem med lysekronen og punsesættet. Og det er Venedig, fra Venedig, det er Murano-glas. Men min farfar malede aldrig i Italien, som hans venner gjorde, Syberg og Peter Hansen, men min farfar malede helst her og nordpå. Han kunne bedre lide det lys. Det er Henry Lørup, der har malet min farfar, som han sad og malede i haven. Og det minder mig om, at der jo var påfugle her i haven. Der var en, som hed Harald. Det hed påfugle altid. Men Harald havde kone og børn, men han kunne også blive arrig, og en dag sprang han på min farfar flere gange, og til sidst væltede staffeliet, og billedet faldt ned med den våde side nedad, ned på jorden. Og så blev han jo ærgerlig og smed noget efter påfuglen, og så faldt den død om. Så blev han meget ked af det, og bar påfuglen ned i værkstedet og lagde den på bordet. Og så gik han ud og gravede en lang grav, så den kunne ligge med hele halen udstrakt. Men da han gik ned for at hente den, så gik påfuglen rundt på gulvet. Jeg plejer jo at sige, at man kan forestille sig, at der ikke var vægge i rummet. Så kunne man se Lundsgaard Klint til den side, og bugten herude med Knortegæs over, og Væringe Klint og Væringe Marker. Og her, det er alléen op til højskolen. Og her havde bønderne et tærskeværk stående, og så kom de alle sammen her tærskede, og så blev der et stort hæs der, hvor dørene skulle være. Og det er jo mod Kerteminde, og der har han symboliseret Kerteminde med den lille gæresmutte på rigsgæret. Og det gære, det var enden på købmandsgårdens have. Købmandsgården bestod af 2 gårde, og så kom man ned igennem haven, og så var det gære, og så var der vand på den anden side. Dengang gik bugten meget længere herinde mod Kerteminde. Og her blev der jo spist alle måltider, men aftensmåltidet var det festligste. Og bordet var jo gerne langt, for der var ofte mange gæster, og min farfar sad her, så han kunne se ud i haven. Og hunden lå altid på den anden side af dørtrinet. Den måtte ikke komme herind, for så ville den jo tække. Og vi børn, vi måtte ikke komme til bords, før vi kunne sidde helt stille. Vi kunne jo forstyrre snapsedrikkeriet. Så vi spiste i køkkenet. Indtil vi var cirka 7, så fik vi lov til at komme til bords. Men vi måtte jo ikke tale, og vi måtte ikke sige noget. Vi måtte ikke rejse os, før alle var færdige. Men sådan var det jo dengang. Og aftensmåltid, det var ikke kedeligt, for der var jo så mange sjove mennesker. Vi hørte mange historier her ved bordet. Og det begyndte aftensmåltidet med spejsild og øl og snaps. Og så blev der spist forskellige røde ting, som røget lammelår eller revet grævlingelår en dag. Og en fin delikatesse var røget kvieyver.
og så forskellige oste, og så blev der drukket en snaps til hver kategori. Og han lavede en bog, som hedder Brændevinsgrisen, sammen med Holger Rasmussen, som er søn af Mads Rasmussen, stifteren af Faaborg Museum. Og Holger samlede opskrifterne, og min farfar tegnede urterne, og så lavede de bogen Brændevinsgrisen. Og disse ekstrakter, der blev lavet af urter og rødder, de blev sat på brændevin, og så brugte man nogle dråber af ekstrakten, og så hældte man op med klar brændevin. Og det blev jo prøvet af her ved bordet, for det var jo meget sundt, og det var meget morsomt også. Det var jo fornuftige snapseglas, og hans snapseglas kan vi se derovre, og det, alle havde sådan snapseglas faktisk. Og han havde en historie om en svensk ærkebiskop, som skulle have sagt, at det værste han vidste, det var hykleri og små snapseglas. Ja, vinduet er ind til den røde stue, og så har vi bassinet herude, og det er jo lavet her for, at man kan få lysreflekserne fra vandet ind, kastet op på stueloftet. Det er ideen med det. Ja. Jeg sidder her på den trappe, hvor jeg blev fotograferet med min farfar og mine søskende, da jeg var vel en 6-7 år. Og jeg blev født her, vokset op her, og kom jo altid tilbage her. Jeg har faktisk kommet her hele mit liv. Altså, det var jo et herligt sted at lege. Vi spillede croquet på græsplænen, og vi spillede badminton på tennisbanen, og vi havde strandhave med badehus, og vi havde en bro med en jolle, og vi havde en kano, og vi sejlede frem og tilbage nede ved stranden. Det var jo en dejlig, fri barndom, vi havde. Ja, vi lavede udflugter. For eksempel så roede vi over fjorden fra Lillestranden over nær ved Vikingeskibet og slog telt op og kogte pølser, og min farfar og min mor cyklede derover, mens vi roede. Min far roede os 3 børn derover. Så det var en udflugt, som jeg aldrig glemmer. Det var noget, der var lavet specielt for os, som alle deltog i. Og jeg husker jo også, at vi hver dag gik i vandet. Min farfar gik også i vandet. Vi gik ned til stranden ved 10-11-tiden og tilbragte et par timer ved stranden, og så gik vi hjem og spiste middagsmad. Og det var sådan dagligt. Ja, jeg husker, at Johannes V. Jensen og hans kone kom på besøg tit, og deres børn, de havde 3 drenge, eller deres familier kom også. Og Thøger Larsen kom, nej, ham kan jeg faktisk ikke huske. Men Otto Gelsted kan jeg huske kom på besøg. Og han havde jo været lærer for min far og min onkel en gang i 20'erne, tror jeg. Paul Udenreiter skulle præsentere ham, skulle de jo først ned i byen og drikke sig mod til. Og det tog ret lang tid, før de kom op ad bakken. Og min farfar og farmor var gået i seng. Men de kom jo op ad trappen og ind i soveværelset, og så stod de der og snakkede lidt. Og så var Gelsted antaget som huslærer. Og han var jo han var selvfølgelig fuld, men han var jo ellers en udmærket mand. Så han havde god indflydelse på min onkel og min far, og boede her jo. Men min farmor måtte jo mange gange give ham hovedpinepulver om morgenen. Billedet her hedder Åen,
Og det er jo min farmors ansigt, vi ser, men det er andre, som har stået model til figuren. Og på billedet ser vi odderen Jokum. Den gik ind og ud af huset, som det var en hund. Siden i 1937 blev der ringet fra Varde, at man havde skudt en odder, og der var 2 små unger, om Johannes Larsen ville have dem. Og det ville han naturligvis gerne, så min far kørte ham over til Varde, og de kom tilbage med 2 små odderunger, som min far flaskede op med varm mælk i sutflaske hver 4. time. Og de 2 oddere, de kom til at bo i et bur herude på plænen, og de havde 2-etages hus og en vippe og et bassin, de kunne hoppe ned i, og de fik friske sild fra havnen hver dag. Den ene døde, og den anden levede i mange år, og til sidst gravede den sig ud og løb ned til havnen. Og vi hørte så en gang imellem fiskerne havde set odderen på molerne dernede. Og længe efter, en dag min far lå og sov til middag i sit lille, han havde et lille stråtægt hus bag i haven, så hørte han noget pusle. Og det var så odderen, der var kommet tilbage, og nu var den gammel og syg og skulle dø, og den havde så fundet ham et sted, hvor den ikke har været før, men den fandt ham, som havde flasket den op for mange år siden, og den døde under hans hus. Og billedet, vi ser her, det er jo min tante Putte igen, Elisabeth Mackie. Hun stod model hernede i stranden kl. 5 om morgenen og frøs. Men hun har altså stået model der, og der findes en fresko i Odense festsalen i Odense Rådhus, hvor man ser hende på det billede. Morgensol hedder det. Min farfar lavede nogle få plakater, blandt andet den til Zoologisk Have, og der står jo bare, Zoologisk Have er åben hele dagen, ikke noget med tider. Og han fik af Zoologisk Have i betaling for plakaten et par påfugle. Og så her ser vi ladegården fra Boxhult. Boxhult kan man ikke se, det ligger bag ved bygningen der. Men her kan vi se min farmor, som sidder på Boxhult ved kaminen. Han fik en halv times undervisning af xylograf Hendriksen, og så kunne han nok det. Og de første, han lavede, det var små træsnit af hans Alhed og de 2 drenge. Men så lavede han jo mange andre træsnit. Og det største, det er hans far, købmanden, som står og kigger i sin kikkert efter et skib, som er ved at krydse ind i havnen, og det hedder Hygæa. Og de skibe, sejlskibe, var jo væk i mange måneder, for de sejlede helt til Vestindien. Så det var altid spændende at høre, hvordan det stod til ombord på skibet. Og her kan vi se gæret, som vi så over i spisestuen, risgæret, hvor gæresmutten sidder på. Og det var ligesom symbolet på Kerteminde for ham. Og ved siden af oldefar sidder hunden, Bob. Og det var en hund, som en af hans skippere fandt. Den lå og svømmede rundt i Nordsøen, og der var hverken land eller skib i sigte. Så de samlede den op og tog den hjem til oldefar, og så fulgte den ham altid. Ja, altså min farfar blev kaldt Las, og min farmor blev kaldt B.E. og Elle og Junge. Alle hendes søstre havde kælenavne. Muk og så videre. Og min far var Puff, min onkel var Lysse. Han var nemlig lysere, så det var nok det. Og tante Ule, og tante Rie, og tante Monine, og tante Dis, og tante Tutte, og alle disse navne. Og jeg ved ikke, hvordan de fik de navne, men de havde altså kælenavne. Og en dag stod min farfar og snakkede med en mand, og så sagde han deres nevø Erik, og så sagde min farfar, jeg har ikke nogen nevø, der hedder Erik. Og så stod min far ved siden af og sagde, jamen det er jo Tinge, far. Nå, det kunne han jo bare have sagt.
Da jeg var barn, så gik vi jo i vandet hver dag. Vi plejede alle at gå herned, også min farfar. Og han svømmede frem og tilbage, han kunne godt lide at gå i vandet. Så vi var hernede hver formiddag om sommeren og tilbragte så en time eller to, og så gik vi op og spiste middagsmad, og så sov de voksne middagssøvn, og vi børn gik tilbage og legede og gik i vandet igen.